Hej, jeg fik lyst til lige at lave en kort video om, hvordan vi kan bruge olierne i efteråret her, hvor der både er noget virus, noget forkølelse og bare sådan til at styrke vores immunforsvar. Og det første lille trick, det var det første jeg gjorde, det er et lille middel til hoste. Og hvis ikke man har en diffuser derhjemme, så kan man sagtens lave det helt af bare at have en skål. Og så bruger jeg tørret timian, som jeg hælder ned i skålen. Og jeg hælder sådan, så jeg vil skyde på, der er sådan en spiseske fuld hernede. Så tager jeg noget kogende vand og hælder på her. Hælder sådan nogenlunde halvt op. Og så tager jeg min æreolie, som er en olie, der er lavet til vores luftveje. Til at åbne luftvejene og til at reducere slimproduktionen. Så det er sådan set bare her hvis den kommer lige for en elkedel kogende vand, så lader jeg det lige sådan dampe det værste af. Og så er det bare 3 dråber den her. 1, 2, 3. Der var lige 4. Det går nok også. Så tager jeg altså den her skål med kogende vand med timian og så den der æreolie, og så sætter jeg den inde under sengen eller på mit natbord. Og den er især genial til børn, der hoster, og det er altid om natten, de hoster allermest, og så kan man ligge der, og de får ikke sovet, og mor og far får ikke sovet, og det er faktisk til at blive lidt vanvittigt af, og det kan jo altid trække vildt lang tid ud, de her luftvejsinfektioner. Så det har virkelig reddet vores nattesøvn derhjemme. Så jeg laver sådan en her, stiller den ind under sengen, og det virker med det samme. Fordi der er det her tørret timian i, så det er ligesom om, at det sådan binder lidt olien, så den dufter sådan i mange timer. Hvis nu jeg har puttet derhjemme klokken 7, så kan det godt være, inden jeg selv går i seng med titiden, at jeg lige hælder bare vandet fra, og så topper op med kogende vand, og så lige 3 dråber mere. Og så skal man selvfølgelig sørge for, at den ikke står et sted, hvor barnet kan få brændt sig, eller rørt ved det, eller putte fingrene ned i. Så hvis det er sådan inde under en seng, men det skal sådan være, at dampen kommer op der i nærheden af, hvor de ligger. Den her bruger jeg altså også selv, hvis jeg har noget forkølelse og noget hoste især. For det åbner luftvejene. Og så har jeg haft flere af mine klienter, der siger, at den tager også snorken. Så hvis der er nogen, der snorker derhjemme, så kan man også bruge den her til snorken. Det var sådan det første, og det er jo virkelig nemt, og det er bare dejligt altid at have det her i skabet, sådan, så ikke man først står og skal på apoteket eller et eller andet, når først man finder, om aftenen, og alt er lukket, og så elsker jeg, at man altid har sit lille husapotek derhjemme, så man lynhurtigt kan behandle og støtte os. Den findes i sådan en her, hvor jeg drypper egentlig bare en 3-4 dråber ned i det her. Men den findes også i sådan en dejlig stik her. Og den er altså god at have på i løbet af dagen, hvis man hoster meget. Og det er sådan en roll-on her, så den ruller man bare direkte på brystet. Og har man sådan en krillerhoste, hvor det er ligesom om der bare sidder noget i halsen, så ruller jeg den også direkte på halsen. Og den her bruger jeg altså også på børn, og det kunne være, hvis det er meget, meget slemt hoste om aftenen, så kunne jeg finde på at putte den her på først, og så sætte det her ind ved siden af. Eller i løbet af dagen, så rulle med den her. Det er effektivt, og det er helt rene olier, og det er natur, og noget, der gør os godt, i stedet for at bare vi slukker for alle symptomerne. Det var ære, og det var til luftveje. Så har vi, hvis vi fortsætter i børnesporet her, så har vi jo et børnesæt, hvor der er en rød olie, der hedder Stronger. Og den dufter virkelig lækkert. Den dufter sindssygt dejligt.
Og den er altså også lavet til at styrke os. Så hvis vi går og skrænter en lille smule, man kan også bruge den som voksen, eller børnene, så kan man rulle den her langs rygsøjlen. Ja, det er der, jeg vil putte den her. Og så inden man sover også, så den kan virke sådan i løbet af natten. Så har jeg min flueblanding. Og fluen, det er en blanding af 5 olier. Og hvis man har det her lille family kit, som er sådan en Doterra startsæt, også kendt som vores husapotek, så har man alle de 5 olier, der skal bruges. Vi har også den her æreolie i. Og den her blanding, det er altså en blanding, som er, jeg ved faktisk ikke, om man må sige det højt, det er sådan en hemmelig blanding, som især er med til at bekæmpe virus, og som styrker os. Og de olier, der er i den blanding, det er frankincense, lemon, on guard, oregano, og så er der melaleuca, men det er også den, som vi kender som tea tree. De 5 olier blandet ned i den her, og så med lidt fraktioneret kokosolie. Så har man sådan en lille blanding her, man kan putte direkte under fødderne, eller langs rygsøjlen. Det er mere sådan voksenblandingen. Hvis man bruger den til børn, så vil jeg bare putte lidt mere olie på, så den bliver fortyndet lidt. Men det er altså virkelig en genial blanding. Jeg kan finde på at bruge den en lille smule forebyggende, hvis der alle omkring mig er skrænter, så kan jeg finde på at putte den under fødderne, sådan inden jeg tager afsted. Og ellers så bruger jeg den sådan, hvis jeg kan mærke, der er noget under opsejling. Og lige præcis den der flueblanding, den kan man også indtage. Så hvis der findes nogle vegetabilske kapsler her, som ser sådan her ud. Så hvis jeg kan mærke, okay, jeg har raget et eller andet til mig, jeg har fået influenza, eller det sådan er lige, man kan sådan fornemme på kroppen, så tager jeg altså og blander den blanding der med de 5 olier ned i sådan en kapsel her, låg på, og sluger. Går i seng, og så er jeg for det meste frisk dagen efter. Har man et længere forløb, er man nu ramt ind i sådan en rigtig influenza, så vil jeg tage den op til 3 gange om dagen, 2-3 gange om dagen, indtil det ligesom er i bedring. Og det kan godt risikere at forkorte ens virusforløb. Synes man, det er sådan lige lidt grænseoverskridende selv at stå og blande og olier ned i kapsel, så findes der heldigvis dem her. Og det er On Guard kapsler. Og de er altså ret geniale. Dem har jeg altid i min, taske her hen over efteråret. Og det er altså sådan nogle små kapsler med den olie, der hedder On Guard, som også er i det her sæt. Og On Guard, det er i virkeligheden sådan vores krops bodyguard, hvis man kan sige det sådan. Den er lavet af, hvad vi nok vil forbinde med julekrydderier. Der er blandt andet nellike, kanelbark, der er vild appelsin, så den dufter ret julet. Men det er altså nogle olier, som virkelig styrker vores modstandskraft. Så den her kan man putte i sin diffuser. Den er genial at have i sit venteværelse, hvis man er et sted, hvor der er mange sammen. Eller jeg diffuser den også hjemme i lejligheden, hvis der er nogen, der er lidt forkølet eller småsyge. Så er det altså sådan en god til at rense luften. Og den kan også bruges, den var her i sådan nogle kapsler, som man kan tage. Og den er lidt nemmere end den der flue. Så det er sådan, hvis man lige mærker, det krasser lidt i halsen, så kan man skynde sig at tage sådan en her. Og den her kan børn altså også godt. Min på 6 eller 7 år nu, han kan altså godt sluge dem her. Og så siger han, mor, jeg er allerede rask. Den sidste
ting, som jeg lige nu, når vi er ved sådan noget efterårs snugevirus, så har vi også vores lemonolie, og det er altså en olie, der har en meget rensende effekt, og er den, man bruger, hvis vi har ondt i halsen. Så en kop kamillete med en god skefuld honning, og så et par dråber af det her citron her. Det tager altså smerter i halsen. Det var egentlig bare lige sådan en lille kort video om, hvordan vi kan komme godt igennem efteråret, og hvor lækkert det er altid at have noget lige ved hånden, så vi selv kan gøre en forskel for os selv og vores familie. Hej.